Ja, men han appellerer for, at det skal være en FCK-bold, så han mener der. Men det er de rigtige bolde her, at de kommer blødt ind bagved og lander der omkring det lille felt. Ja, det var de dybe løb og de dybe bolde, som Jakob Næstrup gerne vil have. Det vil jeg tro. Superligans førerhold. Igen får den for Froholt. Dix. OB er virkelig tilbage at stå nu. Dårlige afleveringer. Det kan være farligt. Så er der noget løb på. Den bliver også for lang. Så talentet er ikke helt eksploderet. Hvad? Ja, det er skønt, vi har fået ham tilbage til Superligaen. Xhaka med for første gang på bolden her. Froholt. En god mulighed. Nedfald til Weskers. Og et par Noget større. Det tipper i hvert fald. Stille og roligt FC Københavns vej i forhold til, hvem der svinger taktstokken lige nu. Bare hold fast i, at samlet set har OB haft de største chancer i den her kamp. Det bliver til chancer for FC København. De får det hele tilbage i hovedet igen. Og efter kampen her får vi også masser for onside. Men andet et fremkig mod kampen om mesterskabsspillet og Brøndbys muligheder der. Stort interview med Mika Biret. Ham alle taler om lige nu. Europas varmeste angriber. Weskers. Som vi lige så i billedet. Altså venstrebakken for OB. Ja, han ser også noget halvtung ud, men og det ser ikke ud til, det er Mark Nielsen. Han vil give muligheden, som du er inde på. Nej, Mark Nielsen og målmand Müller, de gik galt af hinanden med kommunikationen senest, og det kostede et mål. Jimenez er egentlig midtbanespiller, men han har også spillet venstreback for OB. Også tidligere i sæsonen her. Med nogenlunde succes. Her kommer Weskers. Der står 4 mand klar bagerst. Ret meget længere frem end halvvejs på egen banehalvdel. Og der er ikke ret meget pres tilbage. Weskers dybt. Elionussi. Hjørnesparkende. Chancer i dag, Daniel. Vi har ikke fået noget udbytte. Men der er lidt til at løbe på endnu. Selvom det ikke er meget. 3. Og vandt de 3-1. Dix trækker den ind til venstre.